Jeg elsker Tyhurerne. Jeg har været i kontakt med deres konge på en anden måde. Du har været i kontakt med vores konge? Ja. Og jeg spiser på Asian Takeaway temmelig tit også. Og jeg spiser meget ris. Og det der har jeg fået ved Asian Takeaway. Jeg fik dejlig risret og oksekød. Det smagte meget godt. Det bedste jeg nogensinde har fået. Jamen ris er også rigtig godt. Jeg elsker alle fra Thailand. Det er rigtigt. Og jeg har en kone. Jeg kalder hende Livlig Sjæl. Det her er mit navn, jeg har kaldt hende det, fordi jeg elsker hende rigtigt. Og hun er fra Thailand. Og hun er omkring 32 år, og jeg er 51. Du kan ikke se, at jeg er 51, vel? Jeg ser yngre ud. Det gør jeg. Ja. Jeg holder mig meget i form. Jeg laver armbånd sådan her 3 gange 100 hver dag. Ja. Og så laver jeg den her. Kender du den øvelse her? Prøv at se. Albu til knæ. Det er for at styrke nerven. Det er noget, jeg har lært af min kone. Det er sådan thai-bokserne, de lærer det. Det er for at styrke mavemusklerne. Jeg tager 80, hvis man er thai-bokser, så skal man tage 80 om dagen. Jeg tager nogle gange 90, for lige at gøre lidt bedre, 10 gange ekstra. Ellers så tager jeg mindst 80, og så armbøjning 3 gange 100 hver dag. Morgen, middag og aften armbøjninger. Og så går jeg 7 km om dagen. Ja. Du så løb, og så er jeg også sanger med Nyhavn. Jeg synger den her. Du kan prøve at høre, jeg synger den her Elvis-sang. Love me tender, love me dear, never go away. All my troubles far away, la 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 la. Love me tender, love me sweet, never go away. Din kone er en heldig dame. Hvad? Din kone er en meget heldig dame. Jeg er heldig? Ja. Ja, det siger mange thaier. Jeg kan godt lide alle thaier. Jamen, jeg vil også indrømme. Jeg kender mange thaier jo, men det er privat. Men før i 10, det er fordi, jeg kom meget med det her wellness. Jeg har også 7, 9, 13, altså det er sådan, når man betaler for det med sex. Jeg har kendt og elsket mange thaier. Jeg kender mange af dem, og jeg kan bedst lide thaierne, fordi de er mørkhårede. Også mange mænd. Jeg er selv konservativ også. Jeg er ikke lige sådan konservativ på ligesom Thailands konge. Men det er bare det, at mange konservative førhen, de kunne godt lide blondiner. Men jeg kan bedre lide sorthårede damer, fordi de er mere hemmelighedsfulde. Okay. De kan holde på en hemmelighed. Og det kan en blondine ikke, for en blondine, hun snakker meget, og så er det til spidsnæse. Og thaierne, de har en smuk næse, ligesom dig. Du har en smuk næse. Og jeg er også selv ikke spidsnæse. Og jeg er ikke spidsnæse. Du kan sige, jeg har en næse som en thaier. Eller et ansigt som en thaier. Specielt ansigt. Jamen, du har nogle meget thailandske ansigtstræk. Ja, det har jeg nemlig. Og jeg elsker alt for Thailand meget.